har vi så et eksempel på, hvordan man kan bruge den her logaritme regneregel herovre. Og her har vi så et regnestykke eller en ligning, hvor vi vil vise det. Vi starter med at have den her ligning, som hedder 2 i opløftet i x er lige med 7. Så tager vi logaritmen på hver sin side, så der kommer til at stå log 2 opløftet i x er lige med log 7. Og så bruger vi så vores logaritme-regneregel til at lave det om, sådan så at der kommer til at stå x gange logaritme til 2 er lige med log 7. Så for at isolere x, så dividerer vi med log 2 på hver sin side, så det kommer til at stå x er lige med log 7 over log 2. Og det skriver vi så ind på vores lommeregner, hvor vi kan se, at log 7 det svarer til det her, og log 2 svarer til det her. Og så regner vi bare ud, og så vi dividerer det med hinanden, og så har vi x hernede isoleret, som giver 2,802.